Hej. Okay. Hej, folkens. Ja, det er mig igen. Jeg er bare så nice. Nå, men ja, jeg er kommet igen. Og nu skal vi skabe en ny verden. Og det er selvfølgelig uden de der små tossehoveder, Alberte og dem. Nej, vent, dem. Jo, uden de der små tossehoveder, Alberte og Trille. Nej, bare glem det. Undskyld, Alberte og Trille, hvis det var, I hørte det. Eller overhovedet bare siger med. Nå, jeg tror ikke, jeg vil kalde den for YouTube. Ikke fordi jeg har haft 500 andre verdener, som der hedder YouTube. Nej. Slet ikke. Måske. Men okay. Indløse verden. Opbygge terræn. Skynd dig. Altså, jeg har ligesom ikke hele dagen. Sådan der. Dygtig. Imens så tænker jeg over med, hvad for noget der man egentlig kan komme. Om det kan være sådan en masse små øer, eller op til det er præcis taget 1 minut altså. Ja, om det kan være sådan nogle små øer, som der kommer til at være, eller om det bliver sådan noget helt andet. Hvad er det nu det hedder? Hvad er det nu det hedder? Eller om det bliver en ude i en ørken. Hvis det bliver det, så bliver jeg vanvittig. Eller om jeg overhovedet har set det, jeg havde XV. For det har jeg slet ikke okay for nok. Det har jeg, men jeg lover, at jeg ikke bruger det. Hvis jeg gør, så skriv det ned i kommentarer. Altså, ærligt ikke. Men ja, det blev ingen af de ting, som det var, jeg havde regnet med. Jeg vent, nu vil jeg regne med noget helt andet. Som jeg ikke har sagt før. Jeg har slet ikke set det. Jeg vil regne med, at det bliver sådan et sted, hvor der er masser af træer. Og vand og alt muligt. Ej, slet ikke. Nej, hej. Joho. Og nu står jeg så og snakker til mig selv. Nå, lige meget. Okay. 3 og mere 3, det er det bedste i mit liv. 3 og mere 3, det er det bedste i mit liv. Sådan der. 3 og mere 3, jeg elsker bare 3. Jeg skal nok høre. Okay, sådan der. Dygtig tryk. Nu står jeg så til 3. Lige mad, la. Okay, jeg skal nok lade være med at synge eller nynne eller hvad det nu lige skulle lede som. Vent, er der ikke et indtil at jeg får mad og en ting og et hus. Men hvor i verden er det for? Så må jeg vil nok bare få det der andet noget ved at gøre noget helt andet. Okay. Sådan der. Så er vi i hvert fald lidt svært. Så er vi i hvert fald nok til mad. Og så bare lige sådan der. Så. Det gik da egentlig meget godt. Kom her, din dumme ko. Vent. Dø. Så, nu dør jeg afsted. Den der vej. Så. Det gik det egentlig meget godt.
sådan der. Okay, jeg skal nok lade være. Undskyld, I'm sauce. Okay. Videre i spillet. Nej, jeg gider ikke til at have alle de der køer. Jeg ved, det er godt, det skaffer mig mad, men jeg gider dem ikke lige nu. Altså, jeg kommer alligevel til at bo i det her område. Jeg ved bare ikke lige, hvor i det her område. Jeg kommer alligevel til at farme hvide, så jeg kan lige så godt. Jeg vil være med at dræbe dem alle sammen. Det ville være rigtig sjovt, men det ville nok lige være en lidt dum idé. Jeg vil sikkert ikke kunne modstå, men jeg vælger at gøre det i dag. For YouTubes skyld. Okay. Okay. Sådan der. Og så den der. Og så den der. Og så den der. Og så sådan. Woo! Det hele gik jo strålende. Okay. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Det gik sgu også. En gang til. Yes. Dygtig øks. Du går sgu da i hvert fald noget mere hurtigere end den der anden dims derovre. Jeg ved det egentlig, Lesber. Nej, lige mig. Det gider jeg ikke, jeg tænker over. Og bare det for hjælp lidt. Det er et eller andet, som Morten Mønster han har vist i en YouTube-video. Jeg gider ikke til at forklare det lige nu, hvad det er, for jeg kan nemlig ikke rigtig helt huske det. Og det jeg ikke rigtig kan finde ud af at forklare det. Det giver nok mere mening. Okay. Sådan der. Sådan der. Dygtig træ. Okay. Bare lige det sidste træ. Kom så. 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 Yes. Au. Men. Woohoo! Og se, der er også en mine her, så det skal jo nok gå det hele. Okay. Hvor i alverden er den dumme dims, som det var lavet? Der var den. Jeg flytter den. Et andet sted hen. Har du sagt derover? Det var alle de der ødelagte træer. Okay, jeg tror nok, det er bygger stedet. Så faldt jeg ned. Dygtig mig. Okay. Jeg tror nok, det er bare at begynde at stille og roligt med at bygge stedet her. Men det bliver ikke sådan det mest pæneste, som man nogensinde har set. Det kan måske være, at det bliver pænere end undervejs, men lige nu, aldrig. Ikke lige nu. Det er jeg ikke lige frem lige trænet til. Ikke til at lave flotte ting. Aldrig. Så. Den der vil gøre mig rigtig stolt en gang om 3 år. Så. Se, nu har jeg en skov. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, jeg skal lave på det til. Ja, det var jeg senere. Sådan der. Så. Okay. Lad mig se. Sådan der. Men det skal også lige holde for laden dør. Men ja, jeg siger snart farvel. Ikke lige nu, men lige om lidt. Jeg vil først lige holde lige at få sat mig en dør. Så ja. Jeg tror nok bare, det er, at jeg siger farvel nu. Ja, det gør jeg. Jeg siger farvel, og vi ses igen.